I said at some time, whatever you think. So I had to do Nina, you know how, for us it was about till algorithm or the structure exam or yeah, I forbid practice for the LSD book middle semester. We also learn up cameras, so I'm all on me. Of yes, have the info for Yelbe Day, or then swap spasm. Søvn i går, så det er måske lidt irriterende, så jeg ved ikke, og jeg føler mig lidt søvn i det. Og nej, jeg skal ikke drikke kaffe, så jeg kommer her aldrig mere. Så her, lad os se, hvad det bliver igen. Jo, så er vi tilbage igen fra AD-eksamen, altså algoritme- og datastruktureksamen. Det var meget matematisk, som jeg også snakkede omkring før det. Så var vi oppe i noget, som hed Growth of Functions. Jeg kan ikke huske, jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk. Men det var Growth of Functions, for eksempel, når man skulle snakke omkring noget store O, eller lille O, eller tilta af et eller andet funktion. Og det var sådan noget der, og det var de fleste af dem, eller den første del, var multiple choice opgaver. Og så var der noget omkring heap sort, omkring træer. Og så var der noget omkring, hvad nu hedder, recurrences, jeg ved ikke lige, hvad det hedder på dansk, men det havde vi noget om det, og så havde vi også nogle, to andre exercises, som det hedder, hvor at vi havde noget omkring, hvad fanden var det, noget der? Nå, den ene, det var noget omkring en algoritme, som vi skulle lave, som sørgede for, at den ikke gentog sig selv, nej, hvad det siger, undskyld, forfra. Den ene funktion, den handlede omkring, at vi havde en labyrint, hvor den labyrint havde nogle gange, og de gange, de var sammensat af to rum, og så skulle vi lave nogle forskellige algoritmer med det. For eksempel finde ud af, om der var nogle dead ends, altså nogle blinkyder. Det skulle vi finde ud af, om der var. Så skulle vi finde den korteste vej mellem to af de der rum der. Og så skulle vi, ja, det var jo de ting, vi skulle. Jeg kan faktisk lige helt huske, hvad den exercise 2 det var. Fylde var det der? Jeg tror faktisk, det var det der med, ja, det var det med træet, ja. Det var, hvor der var en speciel slags træ, som hed list trees, list note, hvor at, hvis der var en list note, så betød det, at dens child eller barn, den ikke var et leaf, og nu begynder man at snakke organiseret nu, men i hvert fald det er sådan, det handlede om. Vi havde sådan nogle forskellige ting, som vi skulle ligesom have taget til vores taget til consideration, hvad kalder man det, til højde for. Det var det, vi skulle tage højde for. Så det var sådan nogle algoritmer, vi skulle lave, alt det afhængig af hvad for nogle ting der var og sådan noget der. Så skulle vi lave en algoritme, som sørgede for at om den her træ her var en list-free tree, hed den. Så ja, det var sådan nogle opgaver, der var. Og jeg må indrømme selv, at jeg ikke ved, hvordan det er gået. Jeg har lavet næsten alle opgaver. Der er faktisk nogle af tingene, som er lidt uforståelige og dårligt formuleret, synes jeg selv. Og der var der også mange af mine venner, der synes, der var det. Så nu ser vi, hvordan det kommer til at gå. Men det næste eksamen, det var en uge, eller cirka en uge, det var om 8 dage, som er den 17. Og det næste eksamen, det er hvad kalder man det? Det er en skæbnesvanger og virkelig irriterende fag, som hedder Design af Interaktive Systemer, som også kaldes DEP. Jeg ved ikke hvorfor. Men til den eksamen, der må vi ikke have noget som helst med. Vi må ikke have bog, vi må ikke have noter, vi må ikke have noget som helst med. Udover noget blyant og en visklæder og blyantspidser og sådan noget der. Og vi må heller ikke have papir med, som vi kan bruge, eller jo, det tror jeg godt, vi må faktisk. Men det finder ud af, så kan vi altid låne det op fra de der personer deroppe, de der eksamensvagter der. Dem kan vi altid låne af, hvis det skulle være. Men i hvert fald, det her det skal vi op i næste gang. Og efter den,
så er det den sidste eksamen, som er vores projekteksamen, som er mundtlig. Så jeg håber, det kommer til at gå godt. Så vi ses til næste gang. Peace! Så blev der annonceret, hvad hedder, to bøger, som vi skal have til én fag til vores næste semester, altså software 4. Og det ene, det hedder Introduktion til teori af computation, som er lavet af Michael Spies, Sipser, ja, som koster så meget der. Og det er selvfølgelig den billige udgave, som kan fås på Saxo. Mens den anden, det er Transistors and Trees, som er lavet af Hans Hyttel, som er vores lærer i det kursus her, som koster så meget der. Så lad os lige lave en hurtig udregning her. 300 plus 600 er lige med 900. Og hvis vi tager lige det ekstra med der, så bliver det lidt 960 stykker eller sådan noget. 70. Og det er for to, og det er for to bøger til én kursus, altså til én fag. What the hell? Altså vi studerende, vi går, vi smider penge ned, sådan, værsgo, fik penge, I tager alle sammen i gang. Hvad sker der? Det er sgu mega åndssvagt. Og det er de billige udgaver. Hvis vi havde de dyre udgaver, som er hardback, altså som er sådan mere stift i det. Prøv at se, hvor meget det koster. 2.000. Ja, selvfølgelig, vi har lige 2.000 til at give dig, ikke? Og værsgo, 2.000. Værsgo. Det har vi masser, ikke? Og altså, vi har masser, ikke? Og det der er de 700 kroner for hardbacken. What the? Helt seriøst. Hvad satan sker? Det er så åndssvagt. Ja, så åndssvagt. Og det er det kun for et af de der af de tre fag, vi skal have. Jeg ved ikke, hvad der sker mere. Altså, det er så åndssvagt. Oh my god, man. Og det kommer sikkert til at koste 3.000 eller sådan noget, det næste bøger eller sådan noget. Det er så åndssvagt. Hvorfor skal vi have så mange bøger? Vi kommer aldrig til at læse dem alligevel. Nå, nu håber jeg i hvert fald, at jeg har pengene til dem. Nu ser vi, hvad der sker.